Hey du, det er Komkina her med en lille, men rigtig, rigtig fed besked til jer. I hvert fald alle jer, der bor i Jylland, nærmere bestemt den nordlige del, den meget nordlige del af Jylland for dudes. Jeg ved godt, vi lige har haft et meetup ude i Fisketorvet i København, men nu er det jeres tur. Nu er det jydernes tur, nu er det Aalborgs tur. Jeg kommer til Toys R Us, mans. Lørdag den 18. februar i Toys R Us mellem 14 og 17 kan du møde mig og få en autograf, hvis det du vil. Du kan også bare komme forbi, sige hej, du kan også bare vink til mig på afstand. Du kan også lade dine forældre gøre det, hvis du er for generet, eller du kan gøre noget helt andet. Jeg vil rigtig, rigtig gerne møde jer alle sammen, og jeg glæder mig super meget, mans. Så er det altså lørdag den 18. du kan møde mig i Toys R Us i Aalborg. Du kan allerede tage ud i butikken nu og få sådan en flyer med mit navn på og noget, du kan få en autograf på, eller du kan have din egen bog med. Der vil også være nogen ude på dagen, hvor du kan få dem og så få din autograf på dem. Du kan i øvrigt også være med i en konkurrence ved at dele. Du skal skrive nogle ting på flyeren, og så er du med i en konkurrence, hvor præmien er, at du får lov til at spille Ark med mig. Lyder det ikke fedt? Som de fleste af jer nok ved, så bor Komkien her, altså i København, og det er første gang, jeg tager til Jylland for at møde fans. Det jeg ved ikke, hvornår der kommer sådan en gang igen, så hvis du bor i Aalborg og omegn, eller bare godt kunne tænke dig at møde mig og synes, der er alt for langt til København, og måske lidt tættere til Aalborg, så dudes, så er det altså nu, I har chancen. Jeg ved ikke, hvornår jeg kommer til Jylland igen. Jeg ved ikke, om jeg snakker sproget. Hvad skal jeg passe med? Jeg ved ikke, skal man veksle penge i dag, hvis man... Jeg ved det ikke, mans. Jeg glæder mig super meget, men Aalborg, jeg ved ikke, jeg håber, I tager godt imod mig derop. Uanset hvad, så er det i hvert fald lørdag den 18. februar mellem 14 og 17 i Toys R Us, Aalborg. Sæt kryds i kalender allerede nu. Hvis du har tid til at komme ud og sige hej, kunne det være mega fedt. Det kan være, du allerede nu skal gå ind til dine forældre og sige, mor, far, vi skal til Aalborg, Toys R Us, det bliver mega fedt, Komkien kommer. Jeg ved ikke, hvornår Komkien kommer igen. Jeg glæder mig super meget. Hvis du kommer den 18., så må du meget gerne lige fortælle mig det i en kommentar lige nedenunder. Toys R Us Danmark har faktisk også en YouTube-kanal. Det var måske ikke særlig mange af jer, der vidste, men I kan jo hoppe ind og tjekke den ud. Der kommer til at være et link til den lige ned i beskrivelsen. Tusind tak, fordi du er med. Jeg håber at se helt vildt mange af jer på lørdag den 18. mellem 14 og 17. Altså, jeg må sige, da vi lavede det i København, ikke også? Der kom der virkelig mange mennesker. Så Jylland, nu er det din tur. Vis, du kan slå København, mans.